Den her krans, den har jeg købt færdig. Den har ligget i vand her, så den har suget vandet, og det tager cirka en halv time. Så plejer jeg lige med en kniv, sådan runde kanten her, fordi så er det nemmere at få kransen helt harmonisk. Om lidt så vil jeg pynte den med hvide roser, grønne juleroser og også nogle granspidser, fordi vi jo er på vej mod jul. Det her, det er et bund roser fra supermarkedet, og dem tager jeg så og stikker ned i Oasis, sådan her i små grupper. Prøv at se her, hvordan jeg bruger de små knopper her til også at give lidt variation. Prøv at lægge mærke til, hvor flot roserne lyser op. Det er sådan primadonnaen her, og så skal der være, der ligesom er noget, der sådan underordner sig. Og der kan man godt sige, at den her lille skimmia faktisk er en statist. Så har jeg små grønne juleroseblomster. Det er den, der hedder stinkende nyserod. Og så har jeg altså her sådan små granspidser, og de bruges til at dække for den her plastikkant, vi har hernede. Al Oasis skal dækkes. Blomsterne de holder sig faktisk endnu længere i Oasis end i en vase. Og det er fordi stænglerne er så korte, at det er meget nemmere for dem at suge vand. Og så er det jo også sådan, at hvis nogle af blomsterne på et tidspunkt begynder at se lidt triste ud, jamen så kan man jo skifte dem ud og komme noget andet i. Den er faktisk meget sød, ikke? Med den her, så vil jeg ønske glædelig jul.